velkommen her til station 2 på patrulje. Vi er tilbage i Randers, hvor vi kører kortage for Falck. Vi skal eskortere en Falck-bil med en meget syg invalid mand. Han skal til en special undersøgelse, og vi skal sørge for, at trafikken... Det er 49. Vi vil godt lige have rullet den næste kryds også. Det er ikke gået så godt indtil vi er efter. Det er godt, Kaiser. Prøv at se, vi kører lige over. Nej, vi skal eskortere Falck-bilen der foran os, så trafikken glider fint og stille og roligt efter Falck-bilen. For helvede, Kaiser. Vi mister ham. Nej. Og så er den lige med en gammel dame, der har tabt noget. Der var hun. Skal vi vende om? Ja, han må klare sig selv. Vi stiller tilbage til studiet. Slut herfra. Benegner.